Hej venner, hvad laver I? Hvad laver I? Sæt dig ned efter. Skider du? Du må se. Har du hule der i dag? Husk, lad nu Esther være, ikke også? Hvad er der? Nej, hun må godt ligge derinde. Prøv nu at lege med hende i stedet for. Bum, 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 bum. Nu er du sur, Esther. Dyt. Skal vi stå der med dig, der er sur, Esther? Hvor er du henne? Kig ud. Titte. Hun kan godt være i hulen. Ja, så kan du komme med ned, og så hun må det. Ikke det kameraet i stedet for. Er du sur? Skal vi filme dig, der er lidt sur? Ja, filmer vi dig lige. Prøv at se rigtig sur ud. Hvad er det, Esther tuder over? Hun tuder over, jeg slår hende. Nå, det er også noget pjat. Det måske du ikke gøre, jo. Hvis I farvel til kameraet. Esther, kan du vinke? Skal filme ind til Esther? Nej! Hej Esther! Nej, det gider jeg ikke! Hej! Nej, det...